Mine damer og herrer, lav lige noget larm for Torben Skipperlaks! 26, 15, 39, 18, du. Så skal der fandme gang i det vaskebræt der. Selv bruger han jo ikke undertøj. Men man kan fandme nuppe det vaskebræt. Jeg tager lige en pive på det. Og du er sgu nok, Skipperlaks, af alle, efter så mange år her, det kan jeg godt sige nu. Er I klar til at høre en sandhed? Måske den i orkestret, som mest af alle minder om en vaskeægte verdensmand. Lad os danse, venner! Jeg skal bare slå tiden lidt alligevel. Jeg havde ikke brug for bare nyde min tønder. Den tid sad i sit gamle træ. Han tog flasken fra sin mund og sagde: jeg tror, jeg skulle have kysset med din mor. Han var indianer, eller tyggerne, en mennesker fra Tyskland. Og lækker er han sgu da også. Og han fortalte vidt og bredt om han var dansk og kvinder og hvad ellers han kan se. Han var også dus, men en gang skulle komme ud. Og hans barnbrød var igennem med sin blod. Han var indianer, eller tyggerne, en fisker fra Tyskland. Måske går det gå.
Madsfører. Er det dejligt at være tilbage? Det er skønt at være tilbage i Vordingborg. Hvor fanden har også haft mange damer hernede, har der ikke det gennem tiden? Det kan vi ikke nå at snakke om. Det bliver sgu for lang tid. Madsføreren. Vi snakker lige med arrangørerne derude, de var